Nu har jeg rigtig mange gange været inde på at tale om de her lidt selvafstraffende tendenser, Paul har. Jeg har også været meget rundt om, altså hvordan det kan knytte sig til forskellige episoder i hans liv og forskellige ting, der er sket. Altså faktisk hen over hele hans barn og ungdom. At først er der med Beatrice i børnehaven, altså hvor, nå jamen det er jo et tab, og det er et savn, og måske et tab og et savn, han aldrig rigtig kommer sig over, men hvor der jo ikke på den måde er noget i den historie, der ligger op til at tænke i skyld. Og så er der jo så senere de forskellige ting, der sker, og hvor jeg har været lidt rundt omkring på forskellige måder at se på, hvordan med og hvorledes med det hele. Der er den her meget mærkelige Anne-Marie-historie, og hvor han jo også et eller andet sted har en fornemmelse af, at han har på en eller anden måde grebet helt fejl i det her, og der var noget, han skulle have gjort anderledes. Enten have været mere udholdende i sine følelser, så han faktisk blev glad for at gense hende efter de her år. Eller også på en eller anden måde have fundet ud af at få meldt ordentligt ud fra starten, at det her går ikke. Og hvor han havner sådan et underligt sted midt imellem, som, hvor han jo tydeligvis ikke er særlig godt tilfreds med sig selv der. Der er Ida-historien, og hvor det jo er oplagt at ligesom se på det på den måde, at okay, det går galt, og Paul føler, at det var ham, der ligesom gjorde noget galt. Og at det var hans skyld, at det altså gik galt og gik i stykker og så videre, og så mener han ligesom ikke, at han har lov til, eller er berettiget til, at finde en ny. Og alle de der ting. Men spørgsmålet er, selvom man medindregner alle de her ting, om den store tunge, hvor han føler en skyld, og føler, der er noget, han aldrig rigtig kommer sig over, om det i virkeligheden ikke er Leila-historien. At her var altså noget, hvor han fejlede, hvor han ikke slog til, eller hvor tingene ikke lykkedes, at han ville ligesom gerne passe på den her lille pige, og ligesom give Leila hende uden om alle de her farer. Og hvor det jo er meget sjovt, at ud fra sådan en betragtning om, at måden at bevare kærligheden er at give den videre, så kan man sige, jamen, at det er jo på en måde, det ville på en måde have været at gøre gengæld for, at i børnehaven var det på mange måder Beatrice, som ligesom lejtede Paul udenom om nogle vanskeligheder, og ligesom fik manøvreret ham fri af de farlige ting. Og da det så ligesom blev hans tur til at gøre det, så lykkedes det ikke. Og han kunne ligesom ikke få hende sådan gelejtet rundt og manøvreret fri af de her forskellige ting. Det gik galt. Og spørgsmålet er, om det egentlig er det, Paul aldrig tilgiver sig selv for. At det ikke lykkedes ligesom at redde den her lille pige fri af alle farerne. Og om det i virkeligheden er det, han render rundt og straffer sig selv for resten af sit liv. Det er en betragtning, det er en tanke,
Man kan overveje. Jeg siger ikke, det er sådan, men det er i hvert fald en tolkning, som jeg synes ligger rimelig lige for. Fordi her er noget, hvor han virkelig føler, at her var der noget, han skulle have gjort, og noget, der var virkelig vigtigt og betydningsfuldt, som bare ikke lykkedes. Og hvor han virkelig ikke havde held med projektet. Og kommer han så nogensinde over det? Jeg siger, jamen, at der følte han virkelig, at han havde en opgave, og at det var noget, som faktisk var noget meget vigtigt og betydningsfuldt. Det handlede faktisk om et andet menneske, og det er dets liv, og om tingene gik galt eller ikke gik galt. Og der magtede han ligesom ikke opgaven. Og er det det, han aldrig tilgiver sig selv for? Er det det, han render rundt resten af sit liv og straffer sig selv for? Og derfor hele tiden ligesom føler, jamen han har fejlet. Og så derfor egentlig ikke føler, at han har ret til, er berettiget til særlig meget her i livet. At han har en skyld, han har en straf, han skal tage på sig. Og er det det, der sker, og er det også derfor, han så ligesom går tit ind til ting med en indfaldsvinkel, hvor han lidt føler, han har tabt på forhånd, eller laver selvopfyldende profetier, hvor han kommer til at tabe. Og hvis han så fejler i nogle ting senere i livet, for eksempel med Ida, at så hænger det på en eller anden måde sammen med det. Jeg ved det ikke. Altså, det er ikke noget, hvor jeg sidder og siger, at det er sådan. Men jeg synes, det er en tolkningsmulighed, som er værd at have i baghovedet. Og ligesom have med i læsningen. Bare som en mulighed, man kan overveje, og så ligesom vælger man, synes den holder eller ikke holder. Men jeg skal ikke lægge skjul på, jeg tror, rent personligt, så tror jeg, at Leila er en meget stor og tung brik i spillet. Og jeg tror, der er et eller andet sted inde i Paul, hvor han ligesom bliver ved med at føle, at han skulle have gjort noget andet. At han på en eller anden måde skulle have forhindret, at de her ting skete. Så når vi taler om de her tidlige oplevelser, det kan godt være, at det er Beatrice, der er den store kærlighedshistorie, men at det måske er Leila, som er den store skyldshistorie. Og egentlig er ophavet til en masse senere tendenser til selvafstraffelse. Det kunne jeg godt forestille mig. Altså, det er ikke noget, jeg sådan autoritativt sidder og siger, sådan er det, men jeg kunne godt forestille mig, at det kunne være sådan.